Og tænk på, at det reagerer forskelligt. Sandet kommer sikkert til at gå vildt hurtigt. Det springer i luften sikkert. Det som man nu tænker, at det er så professionelt, så ved man ikke, hvordan det reagerer. Det her professionelt produkt, noget som vi bruger, der er det er lavet på ordentlige forhold i fabrikker, der er beregnet til det. Så derfor ved vi, hvad vi er med at gøre. Det I sidder med derhjemme, det ved man altså ikke, hvad er, og man ved ikke, hvordan det reagerer. Nu siger jeg snart. Ved han der sgu da ikke, hvad der er, man sidder med. Hvad er det? Der må være slud. Hvad er det, der kan komme til at ske? Række i luften. Vi håber, eller skidt. Nej, ikke klart. Det kan man jo stå lige i siden af det her. Det skal jeg. Når man står og varmer sig lidt. Ja, helt vildt. Og det kommer sikkert til at gå helt vildt.